Better Place elbilsatsning blev aldrig en succes. Men den nye elbil, Folkevogn e-op, kører med et nyt system fra firmaet Clever. Er det en lys idé eller ej? I stedet for at skulle stige ud af bilen og håbe batteriskiftestationen virker, hvad den ofte ikke gjorde, lader du med Clevers system bilen op som en benzinbil. Det kræver dog, at der er en stander i nærheden. Men her har Clever en app, der kan hjælpe dig på vej. Vi havde selvfølgelig forberedt os hjemmefra. Der er heldigvis en Clever-ladestander i nærheden, så det kan godt lade sig gøre at lade bilen op, så vi når altså ikke at løbe tør, så det var heldigt. Her har vi den så. Clever svar på fremtiden. Det burde være lige så nemt som at tanke benzin. Men det var det ikke. Jens Jakob troede, han havde fundet løsningen. Men nej. Hvad? Har vi sådan en... Hvad fanden? Ja, det... Det er ikke så godt. Ja, situationen er jo så den nu, at... at Clever har en ladestander. Vi har en elbil. Men det her lortestik... Det virker ikke til vores lortebil. Så den nærmeste stander, den ligger... 37 km væk, og vi kan køre 20. Så nu skal vi ud og spørge gamle fru et eller andet i Nyborg, om vi må låne strøm. Det er fedt. Vi kørte på jagt efter et almindeligt ladestik, for der følger et gammeldags kabel med i bagagerummet, som man kan tilslutte en almindelig stikkontakt. Problemet er bare, at det så tager flere timer at oplade bilen. Vi havde heldet med os. Burger King i Nyborg lånte os venlig strøm, men det blev hurtigt til en kamp mellem Folkevogn og frityren. Strømmen gik flere gange, Folkevogn var for grådig, og vi blev bedt om at forsvinde. Vi blev smidt ud ved Burger King, fordi at deres køkkenmaskiner og lys gik to gange, fordi vi ladte op ved deres stikkontakt. Så nu håber vi, det går. Der er 19 km tilbage. 20 km nu, fordi jeg lige... fordi det ligger lidt ned ad bak, så lad os håbe, vi klarer den. Men nej, batteriet havde brug for et boost, så vi måtte på jagt efter strøm igen. Vi havde heldet med os igen. Vi fandt en landsby, hvor vi kunne låne strøm, og mens bilen lagde op, nød vi de flotte omgivelser. Nu står Drivers Car så et sted mellem Odense og Nyborg i en landsby, og her har vi så et flot eksempel på arkitekturen her. Sådan en flot gammel lade. Som vi har stået og beundret et stykke tid. Men så kom vi jo i tanke om, at vi skal også lige huske at nævne noget om, hvordan Folkevogn op kører. Og den kører faktisk rigtig, rigtig godt. Vi har jo kørt den normale, men i e-op, der får man altså en bil med meget kraftigere acceleration. Fra 0 til 60 er den faktisk hurtigere end en Folkevogn Golf GTI, så man kan virkelig køre næsten fra alle biler. Og det er egentlig sådan, det er ret sjovt, altså, når folk kommer der store Audi, Mercedes eller BMW, at så får de baghjulene sådan en lille Folkevogn op. En halv times opladning var desværre ikke nok. Hvad helvede? Hvorfor fanden kører du med sædevarme din knold? Nå, men fordi det er så koldt herinde. Åh, du bliver den også sur. Nej, nej. Please charge battery. Ah, kraftigt også fordi du kører med sædevarme på din kæmpe knold. Nå, men fordi, sorry, det var fordi, sorry, jeg sidder sgu og fryser. Ja, så lyser den også. Bilen begyndte at brokke sig. Det så snart sort ud for os. Ja, og her kan vi se, at der er 9,1 km ind tilbage til Folkevogn. Og vores rækkevidde er pt. På 9 km. Jamen, det er det værste, det her. Kom nu, din ged. Panikken begyndte at sprede sig. Bakket terræn og bykørsel er ikke guf for en elbil. Det går op ad bakke for helvede. Nej. Ja, nu blev det rødt. Og det vil sige, at vi skal accelerere og bruge strøm igen. 7 km tilbage. Range 7 km. Dukket ruder som resultat af et klimaanlæg, som blev slukket for at spare strøm, hjalp os heller ikke. Og vi blev ved med at holde for rødt. Ej. Og pludselig lød en alarm. Battery empty. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Battery tom, men vi kører stadig. Ja. Der er skildpadde-logo på nu. Vi snegler. Hvad sker der? Nej.
Vi nåede med nød og næppe hjem efter en næsten traumatiserende tur. Folkevogn E-Op er en rigtig god elbil til de kortere ture. 1 kilometer tilbage. 1 kilometer. Vil du køre langt, så køb heller en almindelig benzindrevet op. Clevers system er ikke så klogt, når der findes flere slags stiktyper til de forskellige elbiler på markedet. Konkurrencen mod benzinbilen er utaknemmelig for elbilen. Så alt i alt, hvis du skal køre elbil, så bo den kun i byen og køre aldrig så langt, som vi gjorde i dag. Det er simpelthen for nervepirrende. Er du ikke enig i det? Jeg skal ikke køre elbil, før de har fået lavet noget bedre, og det er simpelthen for sindssygt. Det gider jeg ikke, hvad jeg ser. Ja, der er lang vej endnu fra elbilen.